Jeg er done. Jeg er done. Det gider... Nej. Jeg gider ikke. Jeg er færdig. Done. Finito. Okay. Okay. Velkommen tilbage, gutter og putter. Mit navn er Fandok. Og i dag, der spiller vi Speed the Jungle endnu en gang. Og det er spændende, fordi at der er facecam på, så I kan se min udtryk, som I også kunne sidst. Og jeg må faktisk sige, at jeg var ret overrasket over den gode feedback, der var på. I sagde endda, at jeg var god til parkour, som jeg sætter stor pris på. Det kan jeg lige love for. Vi kommer til bane 11. Der er 18. Jeg er ikke så forfærdelig. Hvad hedder det ord? Jeg glæder mig ikke så meget. Det var nok lige det ord, jeg lidt efter, men vi har ikke hele dagen, vel? Så det, der sker, det er simpelthen, at jeg skal prøve at spille den her bane igen, eller ikke igen, men fortsættelsen, og det bliver nok rimelig svært. Fordi I løg. Jeg er ikke god til parkour. Men I var nu meget søde at sige, at I synes, jeg var god, men... Men det er ikke fordi, at det går særlig godt, synes jeg. Og lige i øjeblikket... God dang it. Der kan det godt være, at min... Jeg var ved at sige, at min stemme ikke lyder som den plejer. Men det er simpelthen fordi, jeg skal ramme den der brune der. Det er derfor, min stemme lyder mærkeligt. Det er lige netop derfor. Nej, men det er fordi, at jeg har ikke været syg. Eller... Jo, jeg har været syg. Eller... Jeg vil ikke kalde det syg. Jeg vil bare sådan... Jeg var sådan meget heldig at ikke blive ramt, men alligevel blive ramt, hvis I forstår mig. Så nu er jeg bare meget, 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 meget træt. Sådan overtræt. Plus... At... Nej, det kan man ikke sige. Jeg er bare mærkelig lige i øjeblikket. Det jeg prøver på at sige, det er også derfor... Wow, hvor går det dårligt. Okay, skal vi lige komme over det første her i hvert fald? Er det på grund af FPS'en? Det er helt sikkert derfor. Er det ikke det, som man plejer at skyde skylden på? Kom nu! Okay, nu klarer jeg. Hop og blå og orange og grøn. Jeg røg ned. Og hop her. Blå, orange, grøn, lilla, brun, hop, rød, hop, ned på slime, op på brun, hop, hop. What? Det var meget sjovt, var det ikke det? Og brun. Hop. Okay, det var ikke meget bedre. Okay, come on. Giv mig en chance, så vil jeg klare dig. Men jeg var trykket op. Jeg trykker på den der. Blæh! Hvor skal jeg så hen herfra? Det er jo heller ikke til at vide. Det er jo ikke til at vide. Og så er vi der, guys. Så er vi der. Og hop, og hop, lala. Kom nu. Nej. Ja. Så er vi videre. Oh. Yes. If you fail, jump from a window to interrupt. In game, of course. Whee! Snart færdig. Så ingen anelse om, hvor jeg skulle hen der. Okay, jeg tror, vi skal til venstre. Og så skal vi op over den der. Det er okay, hvis vi lige fejler. Det er bare lige for at se, hvor vi skal hen. Hvad? Skal vi den her vej? Hvad er det her for noget? 2012. I'm a legend. Armageddon. Skal man herned? What? Det forstår jeg bare overhovedet ingenting af det der. Ja. Hvor skal jeg så hen? Skal jeg den vej? Eller skal jeg herhen? Eller hvor skal jeg hen? Skal jeg hen? Men bare ikke kan finde ud af det. Nå, jeg skal op.
No. Og så skal jeg ned her. Og så skal jeg op her. Nu skal jeg ned igen. Og 2 sekunder. Breakpoint. Hvad var det? Det gør åbenbart ikke noget. Ah! Hvorfor skal der være ting, man skal støde ind i? Kunne det ikke bare have gjort det nemt? Hvorfor er jeg langsom? Jamen, hvordan kan jeg ramme kanten? Au. Nej, du skal den vej ikke i. Wow, du hopper så dårligt. De der dumme glasplader. De er overhovedet ikke sådan nogen, man ville se i virkeligheden. Hvad? Men der hoppede jeg helt ud på kanten. What? Det giver jo ikke nogen mening. Hvor kommer... Hvor... Altså... Hvor er meningen? Den er blevet væk. Nej. Kom nu. Og hop. 6 sekunder 5. Kom nu. 3, 2... Jeg gjorde det! Yes! Yeah! Tag den! Jeg gjorde det faktisk! Men hvor er jeg nu henne? Er det starten? Nå, man kan også godt starte her. Nå. Så skal man den her vej. Vent, hvad? Nå, jeg tror... Nå, man skal ud her, og så over der. Hov, nu falder jeg ned. Okay. Så ved vi da det. Vi skal over her, og så den her vej. Yes, den her vej. Lige ned til den gule blomst. Det er korrekt. Hvor skal jeg så hen? Jeg har ingen idé. Nå, herovre på den lille, den blå, den... Okay, der var hul i den blå, og så en gul pil der. Så tror jeg nok, man skal den vej i hvert fald. Ah! No! Den vej kan man ikke tage. Når det er et hjerte. Og så lige der åbenbart. Skal man ned her? Ah, okay, man skal faktisk ned her. Og så skal man herhen. Og hvad så, hvor er... Og så derhen, der er slutten, tror jeg. Ej, det var tarveligt. Ah, kom nu. No! Ah, nu kan jeg i hvert fald ikke klare det. 5, 4, 3, 2. Warning, the most difficult level in the map. Jeg troede, den havde været der. Stær kasse. Okay. Jeg elsker også, når det sker. Det samme. Hvordan i alverden skal man nogensinde kunne klare det der hop der? Nå, sådan der. Det var der. Ja. Siger ikke det her, det er svært, hva'? Hvordan skal jeg så klare en hel bane? Og der er 30 sekunder på timeren. Det var en lang bane, jo. Ah, det er hele vejen. Ja! Hvor vil den have, jeg skal gå hen? Hader den her bane. Lortetræ! Okay, så... Ja. Nu skal jeg vise jer, hvordan man faktisk klarer den her bane. Den er faktisk mere simpel, end hvad jeg først havde troet. Og man går bare herhen faktisk og trykker på den her knap. Og så vandt jeg. Ej, helt seriøst, jeg kunne simpelthen ikke den der bane. Det kunne jeg altså ikke. Det er ked af. Ups. Hvad er det her for noget? Nå, okay, det er den næste bane, eller hvad? Skip. Ja, det var det. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor man kommer ind hen. Kommer man ind der fra taget? Fra den anden bane der?
Eller så er der slet ikke nogen indgang. Jeg ved det sgu ikke. Weird. Men nå, okay. I hvert fald, fordi jeg gjorde det, er fordi, at jeg ikke har særlig meget tid tilbage at filme i. Jeg har brugt rimelig lang tid på de sidste baner, brugte jeg en time på, og nu, det er bare den der level 14 der, har jeg brugt rigtig, rigtig lang tid på. Jeg prøvede også at slukke for mit optagelseshalløj, fordi at det tog rimelig mange frames fra mig, og det var lidt nemmere, men jeg kunne stadig ikke klare den. Så ja, skam mig, jeg kunne ikke den, fair nok, men vi kører videre med den her, en anden bane, og så må vi se om, miss, om jeg kan klare det, eller den også skal, skal skippes det, håber jeg da ikke den skal. Men det kunne da være, hvis jeg giver for hurtigt op her. Så er den der. Ja, nu ligner det noget, der er sjov. Og så kører vi. Ej. Wow! What? Fløj bare igennem den der. Ej. Jeg ram. Jeg er done. Jeg er done. Det gider... Nej. Jeg gider ikke. Jeg er færdig. Done. Finito. Okay, men det tror jeg bliver alt for den her video. Part 2 af Speed Parkour. Lad være at downloade det her map. Lad være at prøve det. Du bliver sur, medmindre du er ekspert til parkour. Jeg ved personligt nu, at jeg aldrig nogensinde skal lave parkour mere. Aldrig nogensinde i hele mit liv. Jo, måske lige i den virkelige verden. Men aldrig mere i Minecraft, okay? Aldrig mere parkour ever. Det var noget af det, jeg bedst kunne lide i Minecraft. Men nu, der er det min ærkefine. Jeg kan ikke mere. Jeg kan simpelthen ikke mere. Og jeg har heller ikke tid til at optage mere, så det er nok også derfor. Men det er altså sidste del, der kommer ud af Speed the Jungle. Jeg kommer ikke til at gennemføre nogen af de andre baner, fordi de bliver slettet. Og ja, du kan godt kalde mig et skvat, du kan godt kalde mig en noob, men det er altså sådan det bliver. Jeg er simpelthen ikke bedre til parkour maps. Men hvis du har lyst til, hvis du kender et rigtig godt map, som du har lyst til at se mig spille, alt andet end parkour er selvfølgelig tilladt, så skriv det til mig, hvad det hedder, og så slår jeg det op helt sikkert og prøver at kigge på det. Hvis det er det. Men ikke noget parkour. Fordi at, ja. Så, der er ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi du har set med. Håber du har nydt mig blive overordentligt frustreret. Jeg har prøvet at holde det nede. Jeg kunne nok godt have bandet en del. Og, ja. Men, jeg har prøvet at holde det så lavt, som et minimum som muligt. Og, kan man sige det? Det ved jeg ikke. Whatever. Så der er ikke noget at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.